Okay, se. Mina! Mina, fucking! Skulle vi have taget til Østrig, men prøv at se vejret. Det der, det er skåret vejr. Og det gider vi. Vi har tænkt os at køre til Venedig i Italien, var det? Så har vi lige kørt på campingpladsen, vi er på vej op ad et bjerg, og så stopper vi lige til at se udsigten over, altså det hele, sådan bjerget. Så lad os hoppe ud og kigge, og vi får os en is. Hvad tid er det? Istid! Min også skal vinde her, ikke? Vi har også den gyngende ej. Nej. This is all truffles. Det er til vampyren ikke kommer. Ej. Der er et flat view herop, så jeg går herop. Og jeg går med. Ja, vi vidste ikke lige, hvad hun sagde, men ellers et super smukt og hyggeligt sted i Kroatien, hvor vi også fik en is, og der var en gynge, som jeg kunne gynge på. Den bedste is. Altså, is på pind. Hvad hed den? Den hed, jeg kan ikke engang huske, det lavede med bananer. Bananako. Bananako. Det har far. Ja, også en. Allerede ved at smelte. Ja, 31 grader her. Klokken 10 om formiddagen, tror jeg den er. Så det bliver endnu varmere nu. Og ham, der har lige solgt os ost og is deroppe, han sagde, det blev 42 grader her snart. Så det er lige varmt nok. Så får dronen lige en tur her. Now it's up. I mean, I'm poster. I'm gonna spise af is. Må jeg smage? Det bliver så min is. Du kan videre herfra. Efter vi lige har fået en is, to is til mig. Min mor er derovre. Vi har været i Kroatien i et par dage på en lækker campingplads, og hvis I ikke har set den video, så klik her eller gå på min kanal og find videoen. Nu vil min far pakke camperen ud. Vi er på vej til Østrig, men nu er det ved at blive aften, og vi skal sove ved en parkeringsplads her i Kroatien. Men først skal vi lige have noget aftensmad, som min mor er i gang med at lave, og så går vi en tur ned til havnen og ser solnedgangen med vores elskede hund, Mina. Hvis I kan lide videoen, så giv den et like. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for os. Jeg var næsten lige ved at falde. Så er det, at vi fandt det her sted, hvor vi kan ligge og sove. Og vi har lavet det så hyggeligt, at vi har stadig rent lys og alt muligt. Så vi har lige fået pakket alt ud, og det ser virkelig hyggeligt ud. Og vi er i gang med at hænge tøj op. Hov, ej. Kom til at tage et billede. Vi har hængt tøj op, vi har hængt tæppe op, og det er virkelig, virkelig varmt. Så det dækker for solen. Så har vi ikke noget hyggeligt lys op. Jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg gør lige sådan her. Sådan der. Hæng noget hyggeligt lys op.
Og nu skal vi bare hygge. Vi må gerne med at lave mad, og jeg sidder udenfor her i det flotte natur på en parkeringsplads. Og sidder udenfor i det varme vejr. Og vi har tænkt os at køre til Østrig i morgen, der kommer en virkelig, virkelig stor hedebølge. Altså 42 grader på fredag. Så når vi kommer til Østrig i morgen, så er det, at vi har tænkt os at tage på paddleboard, og det er sygt varmt, altså. Meget beskidt autocamper. Den der, den kan sidde på i lang tid. Så vi ses, når vi skal til at spise og hygge. Kina, kom. Værsgo. Så er der mad, og det er virkelig varmt. I varmt vejr. Og der er noget appelsinsodavand, og det er original. Den er god, den der. Kan man også få nogle steder i Danmark. Appelsinjuice-sodavand. Skål! Så fik vi lige spist noget aftensmad, og så går vi ned til havn, os alle sammen. Det er anden gang, jeg har været sandt hele den her tur. Hvad er der? Der er østers. Østers. Og krabber. Hun elsker vand, men hver gang hun får det på sig, så er den meget ved at drukne af vores hund. Den kan altså ikke svømme. Så Pernilla stod og lagde lidt med vand, og så hoppede hun ud over der. Og jeg kunne bare se, at hun var bare tæt på at drukne. Så jeg tænkte hurtigt der. Og så har min far også ridset sig og skært sig. Østrasene. Skrummer lidt. Okay, jeg var bare sådan, Mina drukner, Mina, nej. Jeg kunne se hende, hun var faktisk ved at brække alt. Hun landte sådan her med bagbenet sådan her, og så gjorde hun sådan her, og hendes hoved var lige ved at slå ned i stenene. Så, okay mand. Man kan sgu ikke drukne i sådan en flot solnedgang her. Nej, det kan man ikke. Prøv at se, hvor flot det er. Mina, du var ved at dø lige før. Ja, det er bare med at lege, mens man kan. Nå. Jeg skal pinde og barke alle misser. Vi leger hende med her. Lad os komme op og sætte 500 under, spise snacks og hygge os. Så er det tid til at tænde stearinlys. Jeg er bange for, at jeg brænder plastikken. Jeg tror lige, jeg kommer til at brænde plastikken. Kan I høre græshopperne eller cikaderne eller hvad det er? Prøv lige at være helt stille. Så skal der spilles. Der spises chips. Og se et portor. Det var mig, når jeg var mindre, og det var min far, der dækkede mig til sand. Det var så gode minder. Prøv at se, jeg var så mini. Vi har tænkt os at køre til Venedig i Italien, var det. Og hvorfor vi gør det? Det er fordi, at her i Kroatien, så bliver det jo hedebølge, right? Men så skulle vi have taget til Østrig, men prøv at se vejret. Det der, det er skåret vejr, og det gider vi ikke. Så, hej. Så vi kører bare til Venedig. Vi ligger 3 timer herfra, og vi spiser lidt slik. Per conoscere il percorso
servizi alternativi, contattate il nostro call center viabilità al numero gratuito 803-111. Der er jo vand over det hele, så vi kan ikke køre i Venedig. Tag fra kørslen til højre. Vi skal til at holde sådan ude, sådan lidt ude fra Venedig. Så jeg... Så er vi lige landet på en parkeringsplads foran Venedig. Så lad os komme ind og tjekke Venedig ud. Og vi skal sove her. Det er bare et lille, en lille parkeringsplads. Hvor der er masser af andre camper, ikke? Ja. Så lad os komme til Venedig. Yes. Så vi har lige bestilt en bådtaxi. Eller betalt for en bådtaxi til at køre os over til Venedig. Til vi kommer til det rigtige sted. Og det er fedt, vores campingplads er lige ved siden af. Så det er bare lækkert. Og vi har altså taget på flyer med, og jeg har altså fundet det faste mit hår. Så det er super varmt, så man skal have vand og skygge så meget som muligt. Så er vi landet her i Venedig, og jeg synes, det var et meget smukt og gammelt sted, men vi skal altså igennem sådan nogle skummende veje med virkelig mange edderkopper. Venedig er ca. 1500 år gammel, og der bor 261.000 mennesker i Venedig. Så man kan godt se, at det er gammelt. Nej, hvor er det smukt her. Vi prøver lige at sende dronen op. Vi skal lige have snorkorskjærte. Wow. Italy style. Yeah. Bye bye. Bye. Have a nice day. Sidste år fik hun fra Østrig, og den her år får hun fra Venedig. Yeah. Ja. Den må ved at være godt slidt, den fra sidste år. Yeah. Må vi lige se den, Mina? Wow. Made in Italy.
Venice. Det er har det virkelig, virkelig varmt. Det er 33 grader varmt her, så det går bare og giver hende vand hele tiden. Så fandt vi lige en frisk kilde her. Ja, jeg ser altid, så lavet den rigtig. Skal jeg altså også. Altså. Det her, det er et fedt sted. Skal du lige have lavet sådan en sjov tegning der? Ja. Ja. Nu var det min tur til at blive tegnet, så jeg sad der og smilede, og han var lidt sjov. Han begyndte at sige, at man ikke måtte tage nogen foto. No photo, no video, senior. No photo, no video. Men vi må selvfølgelig godt, fordi vi har betalt, og jeg sidder i stolen, så... Men han var virkelig talentfuld, men... Det blev lidt underligt. Det var meningen, det skal se lidt sjovt ud, fordi nogle gange så tegner de større tænder, større næser, ører og alt muligt. Ikke helt mig, men den blev flot. Hvad synes I? Skriv det nede i kommentarfeltet, hvis I synes det er flot eller grim. Intet! Hej, det ser godt. Jeg svæver, de her is, de smagte så lækre, de så lækre ud, at jeg valgte bare den perfekte is. Den var helt sådan sur, og konsistensen, det var sådan meget, ikke iset, men bare sådan fancy, rig is vibes. Og der var sådan nogle bagerier og pizzasteder med sådan nogle små mini pizzaer, de er så nuttet. Og jeg vil gætte på, at de har smagt rigtig godt. Men vi fik desværre ikke en af de der pizza nogen. Men prøv at se de her lækre bærerier, der er over det hele. Bro, prøv at se den her slikbutik. Det er ens barns drøm. Altså, hvem? Tænk på, at jeg har været inde i sådan en virkelig flot slikbutik. Helt, men der var bare slik overalt. Men altså, hvis jeg skulle spise alt det der, så ville det tage mig 30 år. Det var, der var så meget slik. Og jeg tog sådan lidt, meget lidt af hver. Og jeg tog en af dem der til min mor, til hun kunne smage dem. Og de var altså stærk. Der var altså chili smag indeni. Og så kom der nogle tager forbi og spurgte, om de måtte af Mina. Makeup tid. Den er fin. Jeg er så smukt i Unity. Timerne flyver afsted med alle de lækre butikker. Nu slutter vi snart af for videoen. I næste afsnit så kører vi her fra Unity til Østrig, fordi umiddelbart er der kommet godt vejr i Østrig igen. Yay! Her skal vi også se vandfald, masse bjergebyer og store bjerge og bjergerutsjebaner. Hvad sygt er det lige? Altså, bjergerutsjebaner. Altså, en rutsjebane, der er oppe på et bjerg. Så I skal glæde jer til næste afsnit. Og så skal vi også overnatte på en campingplads, hvor vi også fik grillet og ristet skumfiduser. Og vi skal overnatte ved nogle blå søer, som er meget flotte. Og selvfølgelig skal vi paddleporte der. Og vi skal egentlig bare hygge. Men så ses vi en anden gang, venner. Husk at like og abonnere.
Og så må I have en god dag eller god aften. Og det koster altså 0 kroner at abonnere og like. Vi ses! Jeg har lige stadig af Venedig. Og så bare jeg fortælle, at vi bare tager hjem til kameraet. Thank you. Thank you. Isbutikken der, det smagte voldgodt. Good night.